God aften og velkommen til aftenshowet. Der bliver danset på livet løs herinde i studiet. Det skal I høre lidt mere om lidt senere. I dag der får vi også besøg af ham her. Rolf Sørensen, tidligere dansk cykelstjerne. Han nåede toppen som en af de bedste i verden. Var det opdragelse eller rendyrket talent, der fik ham derop? I kan møde Rolf og hans far lidt senere. Og så har vi også besøg af Leo og Susie, eller som vi kender jer. Susie og Leo, velkommen til. Men først så skal vi lige tage hul på en danseglad historie, som egentlig tager sin begyndelse i krisen i 1929. Året er 1929. Datoen er, som i dag, den 29. oktober. Krakket på Wall Street når sit absolute højdepunkt, og dagen døbes derfor sorte tirsdag. Historiens største børsfald er en realitet, og økonomien bryder sammen i samtlige stater. Men som en paradoksal konsekvens af krisen vokser behovet for at drømme sig væk. Der bliver sunget og danset som aldrig før i de amerikanske film. Virkelighedens fester bliver mere glamourøse, og ord som diva og gentleman er pludselig vigtige. Fænomenet Glorious Days er født. Lisbeth Gram, velkommen til dig. Du synes, at vi skal danse os igennem den nuværende økonomiske krise. Hvorfor synes du det? Jamen det synes jeg, fordi at, jeg tror ikke på, at man bekæmper nogen krisestemning overhovedet med at fortsætte med at snakke om negativitet og krise. Jeg tror, man i den grad har brug for, når krisen den krasser, og få nogle glade oplevelser og mærke, hvor dejligt at livet også kan være. Hvad er det, vi kan lære af det, de gjorde i 30'erne? Altså der så man lige præcis det der, at selvom der var en utrolig knaphed ude om, og familierne oplevede en enorm arbejdsløshed, især i New York, hvor det var virkelig slemt, men også i hele Amerika og i resten af verden faktisk, så opstod der det der, at man i familierne der rykkede man tættere sammen, og man prøvede at finde nogle ting, som var dejlige. Så det var spil, og det var radio, og det var på det tidspunkt, da jeg fik biograffilmene for første gang. Så alle de her dansefilm, de blomstrede frem. Og det var noget, som man rigtig godt kunne efterligne, uden at det kostede noget som helst. Så man kunne danse derhjemme, og man kunne style sig som de der divaer, der blev født i filmene. Man kunne plukke øjenbrynene, det kostede ikke noget. Man havde måske ikke råd til at købe et par af de nylonstrømper, der lige blev opfundet, men så kunne man i hvert fald tegne stregen op af benet. Så man prøvede at finde nogle måder, hvor man glemte, hvor slemt det var omkring en. Og nu taler vi så selvfølgelig økonomisk krise igen. Hvad er det for et arrangement, som du slår på trommen for her? Jamen, det er et arrangement, som hedder Glorious Days igen. Og det er lige præcis udsprunget af 30'erne. Det er en aften, hvor man kan tage sin mand med ud og danse til noget utrolig lækker 30'er-musik, som er blevet legendarisk fra 30'erne, som stadigvæk lever så meget. Og det kan man inde i Palmehaven på D'Angleterre, som ikke har været åbne for den slags dansearrangement siden 1938. Så det er fuldstændig at fortsætte historien. Men altså, Lisbeth, jeg bliver simpelthen nødt til at sige, er det ikke sådan lidt flot af dig, og så slå ud med armene og sige, kom ind og dans på D'Angleterre, lad være at tænke på finanskrisen, og så koster det 1000 kroner at komme ind. Jeg bliver nødt til at spørge. Det er fuldstændig rigtigt. På den måde kan man godt anskue det. Det, som man skal tænke på, det er, at man kan få tanket noget glæde op, som er faktisk ubetaleligt. I forhold til, hvis man går ud og morer sig, eller og kigger på et stand-up show, eller et eller andet, hvor man også får fornemmelsen af, at der er glæde, og man glemmer det, der sker omkring en for en stund. Så det, der sker, når man selv er medvirkende, når man danser, og når man er en del af det show, som det er, når man er først til danseundervisning, man er til divas stylingstip ved René Friis, og midten er inde til gentleman-træning. Og så fyrer man den af om aftenen til den her utrolig lækre musik, og til long drinks og cocktails. Så er det en pris musik. Kan jeg se, at vi bliver afbrudt her? Nu er det også to, der skal op og danse. Kom på. Du ved ikke, hvad du bevæger dig ud i. Nej, men jeg har godt tænkt på det, fordi dengang, der havde man sådan en lidt tættere fatning, ikke? Tætfatning. Ja, og nu starter du med at gå tilbage på... Nej, det går ikke. Tilbage på venstre fod og til siden på højre her, og så samler vi, og så er det modsat frem, siden samler tilbage, siden samler, sådan, siden samler, og så skal vi lave lidt. Jo, det kan Lars, godt. hvad er det, du skal lave derinde på D'Angleterre? Jamen, jeg skal undervise alle de danseglade mennesker, som findes.
Danseboomet er jo kæmpestort i Danmark lige for tiden. Og bliver det forhåbentlig. Det bliver det forhåbentlig ved med at være. Hvor stor er interessen for det? Den er kæmpestor, fordi at vi har fået så mange, der er begyndt at gå til dans på danseskolerne. Og de vil rigtig gerne ud og bruge alt det, de lærer. Og det har de aldrig haft mulighed for før. Der er nogle danseskoler, der selv arrangerer noget på danseskolerne, men nu er det altså i Palmehaven, nu er det Dagnetære, og man bliver stylet, og man bliver gelindet igennem, hvordan man opfører sig, og man er gentleman, og så lærer man alle de her lækre danse til alt det der lækre klassiske musik. Altså, jeg vil jo stadigvæk sige, at der er garanteret nogen, der synes, at det er rigtig, rigtig mange penge at bruge 1000 kroner på at komme på Dagnetære. Har man så ingen mulighed for at danse ud af krisen? Altså, kan man gøre noget derhjemme? Selvfølgelig kan man det, fordi dans, det er jo livsglæde. Dans, det er bevægelse til musik, hvor man udstråler sit temperament og sin energi. Ikke? Så det kan man godt gøre derhjemme, men det er bare sådan lidt festligt at gøre det sammen med en masse andre mennesker, som også gerne vil danse ud af krisen. Så man skal ind og have hele møllen derinde? Man får hele møllen, og det bliver et brag af en fest. Jeg kunne i hvert fald godt bruge lidt danseundervisning. Sig mig lige igen, hvad var det, jeg skulle? Altså, tilbage? Ja. Til siden, samle, og så frem. Til siden, samle. Og så sætter man det slow. Tak skal du have. Quick, slow. Og tak, Lisbeth, fordi du kom herind også, og held og lykke med arrangementet.